Bøge mistede jobbet i en tidligere fyringsrunde hos Vestas og er ked af nyheden om endnu en af slagsen. Jamen det, det er virkelig en katastrofe for, for os, os herude i Vestjylland. Det er virkelig en katastrofe for os. Der er jo ingen arbejdsplads. Jamen det hænger simpelthen sammen med,